bullseye. Hej og velkommen til noget Tekkit. En GG Niklas her. Ja, som sagt vil jeg game lidt Tekkit for jer i dag. Ja. Så det er en bane jeg har spillet på et stykke tid. Jeg har så først lige fået en ordentlig computer nu, så jeg kunne optage lidt. Måske er der stadigvæk lidt lag, men det ser ikke ud til at der er sådan her i Tekkit. Nej. Men ja. Det jeg sådan bruger mest af min tid på, det er sådan at gå rundt og flytte quarries, når jeg har lavet. Og fuck, det tager lang tid, lige 2 sekunder. Jeg kan næsten ikke høre, hvad jeg selv siger med mit headset der. Og det var bedre. Så kan jeg selv høre, hvad jeg siger. Men jeg har haft lavet nogle quarries, og de er så her. Men de er så færdige og har gravet ud og sådan noget, så derfor har jeg lavet en. Jeg er i gang med at lave en herover. Men nogle gange driller det lidt. Så jeg skal lige tjekke, om jeg lige kan finde et energy link. Det skulle da det der. Nej, det var ikke. Jeg ved, om jeg overhovedet har noget på mig. Hvor fanden er mit energy link? Det har jeg sikkert tabt, imens jeg har været faldet dernede, men det er lige meget. Så må jeg lige lave et på et tidspunkt. Ja. Jeg ikke huske, hvordan fanden var det. Ja. Det kan også være, at jeg begynder at lægge nogle videoer ud med noget Black Ops 2. Fordi den her computer kan trække det. Woo! Det er fedt. Det er meget nice, så det regner jeg da med, at jeg vil gøre. Og sådan noget. Og jeg regner også med, at Bøffeløje Gamer snart får en ny intro. Jeg er ikke sikker, men måske. Fuck. Svin! Skal du fandme ikke slippe godt fra jer dine ejere alle mulige. Ja, men som sagt, jeg regner med, at vi måske snart får en ny intro. Og jeg prøver også lige at spørge Stefan, om han ikke vil begynde at lave sådan lidt mere til kanalen, så vi får lavet rimelig meget til kanalen. Sådan. Og så vil jeg lave så meget, som jeg kan nå, og sådan noget, og så skal jeg bare lige have fundet et ordentligt redigeringsprogram, så jeg lige kan finde på, sådan gjort, så jeg lige kan få sat introer og sådan noget på. Så det ikke tager alt for mange år og sådan noget. Ja, jeg kan vide, hvad jeg har min kondenser. Den er jeg i gang med at lave. Den laver også. Der nakker jeg skulle lige. Så kan jeg gear. Det er godt. Endnu mere. Dark matter. Det er godt. Så red matter. Det har vi så ikke noget af. Ja. Herover jeg skulle. Sætter vi sgu nå, det kan jeg ikke engang. Jeg bliver nødt til at tage ud. Jeg troede de var færdige. Nah. Laver vi sgu nogle flere af dem der. Jo flere, jo hurtigere kan jeg gøre tingene, kan man sige. Og skal bare noget. Jeg skal også lige lidt iron der. Nå, men så jeg sgu red matter furnace. Yes. Og jeg troede at man kunne lave noget med dem. Jeg ved, om man kan med sukkerrør, det ved jeg sgu ikke. Nej. Sukkerrøren skal jeg ikke bruge, så det kan fandme lige kondens.
Jeg ved ikke, om jeg skal bruge det der til noget, så det gemmer jeg lige. Det kunne være, at man skulle gå ned og mine. Ja. Ja, jeg har så haft sådan et lille forsøg, hvor jeg prøvede at lave noget her. Det gik ikke så godt. Ah, fuck. Ah, nu lægger det. Ah! Så tog den ikke engang skeletonen. Svin! Kan man bare sige. Hey, det skulle da egentlig rimelig mørkt. Så den skulle egentlig også lige på dansk. Jeg har lige installeret det igen. Så. Ny styrke. Jeg skal også have et texture pack på et eller andet tidspunkt. Men det bliver ikke lige nu. Så. Så, nej. Eller texture pack hedder det jo ikke, det hedder research pack, eller hvad fanden det hedder nu. Det der. Nej, det hedder sgu da texture pack i Tekkit. Gør det ikke? Jo, det mener jeg. Jeg skal lige tjekke. Jo jo. Ja, mente jeg også nok det hed. Hvad man skulle gå ned af. Åh, kul. Kul, det kan vi godt bruge. Til at lave sådan. Ja, man kan også bruge det til at putte de der MK relæ. Hvad fanden er det nu, de hedder? MK3 kollektor kan man bruge dem til. Og det er også godt nok. Så. Det kan man også bruge redstone til, så det er også fint. Og så kan man så lave de der ting der til at lave red mat og sådan noget af. Nu har jeg jo også lige installeret det igen, så skal jeg sikkert også lige sætte det. For helvede. Sætte det sådan, det kun er recipeen jeg får. Nej, plejer rent også at gøre sådan, at tingene også, den der magnet ting også er på. Den kan jeg godt lide. Så den lader jeg sgu også blive i dag. Nå, er jeg virkelig så langt ned? Hvis det sgu egentlig ikke. Men det er lige meget. Kan jeg også være, at jeg kommer til at game noget Hitman? Jeg ved det ikke helt. Det finder jeg også lige ud af. Jeg har nemlig Hitman 2, tror jeg det er. Men jeg ved sgu ikke helt, om jeg gider det. Det kan også være noget Dota 2, måske. Eller. Eller. Ja. Ja. Warcraft 3 for eksempel. Men det ved jeg sgu ikke helt, om jeg gider at spille. Men det er lidt ligesom Dota, så det. Ja.
Det der med, at jeg ikke ved, hvor jeg er henne, er træls. Ja. Men sådan, jeg synes egentlig, eller det vil jeg gerne have, I gør, jer der har set videoen og sådan noget, at I kommenterer ned i beskrivelsen, hvad I gerne vil have, jeg skal prøve at lave næste gang i Tekkit. Så det kunne være mega nice, hvis I sådan gav mig nogle idéer, fordi altså, jeg er ikke så god til Tekkit, men stadigvæk jeg kan prøve at finde ud af lidt jo. Sådan, så kunne I sådan prøve at sige, hvad I godt kunne tænke mig, eller tænke jer, at jeg lavede. Og så vil jeg da prøve det. Selvfølgelig vil jeg så øve mig lidt inden, at hvis det ikke er noget, jeg har prøvet før. Sådan øve mig inden, at jeg laver en video med det. Men det er lige meget. Så, ja. Yeah. Og det kan også være, at... nej, det er lige meget. Jeg har ikke lige sådan noget med det her at gøre. Sådan helt... Øh, får der langt op, mand. Tror jeg. Ja. Jeg kan høre en zombie. Oh, fuck! Hvor fanden er den henne? Det er da også lige meget så. Hvis jeg ikke kan finde den. Jeg får sgu da lidt grus nu. Det er også fint nok. Der er også vand, kan jeg høre. Den kan jeg sgu ikke finde. Det er sikkert op på landjorden. Ja. Så er der sikkert vand over mig. Eller sådan noget. Ja. Yeah. Ja, sådan inden jeg fik den her computer, så havde jeg spillet omkring 9 timer eller sådan noget, hvor nu, eller Black Ops 2, og nu er det så blevet til nogle 30 timer. Så på under en uge. Jeg har spillet det kun i den her uge her. Så det er sgu egentlig meget okay. Ja. Så er min inventory også snart fyldt. Så det er godt, jeg har nogle bags. Nu synes jeg egentlig også snart, jeg godt må være op ved
Landjorden, det er altså også. Yeah! Så er det bare lige, hvor fanden er man? Gætter på, at jeg skal den her vej for at finde mit hus. Det der med, at jeg ikke har sat et point. Det lægger lige nu. Vip. Ja, har fundet det. Kan vi sgu lige nakke noget træ med på vejen? Magter det ikke. Jeg må nok hellere se at komme tilbage til mit hus, for jeg er sulten. Nå, lille kyle. Raper der lige, så jeg kan få noget mad. Det kan de små kyllinger rent faktisk godt lide. Ja. Not. Og lad det være. Fuck. Hvad er der egentlig i kisten? Her er der noget? Nej. Noget der? Nej. Jo. Som jeg altså kunne bruge i min. Upti, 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 upti. Upti, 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 upti. Upti, upti. Hey, lad være med at rape mig lige her. Svin. Fandme ikke i orden. Nej, det er det godt nok ikke. Ja. Det er godt. Fuck, jeg har egentlig også brugt meget guld og sådan noget, da jeg lavede togbanen. Der fik jeg egentlig lige en idé, hvorfor fanden går jeg ikke ned og nakker det? Det der træ, det skulle egentlig bare bruge til det der. Kondenser vi lige noget køling. En stack, det må være nok. Nu er jeg kraftedme og sulten, siger vi bare. Ej, lad det være. Sådan. Nej! Tak. Nå, men du må ikke lege med, at spiser. Jeps, så blev han færdig med at æde. Upti. Upti. Alligevel meget kylling, den skal igennem bare. Ja. Jo. Og 18. Det er godt. Ja. Flint kan jeg bruge til en skid. Ja. Nå, men det vil jeg så sige, det var dagens let's play, eller hvad fanden man kan kalde det. Jeg har jo ikke lavet nogen i her før. Så ja. Men håber I kunne lide videoen, og
Måske lidt lag, men stadigvæk, om I stadigvæk kunne lide den, og så håber jeg da, at I, det var sgu da ikke det, jeg vil. Så håber jeg da, at I vil subscribe og sådan noget, hvis I ikke allerede gør det. Og så, like videoen og kommentere den og sådan noget der, så jeg kan finde ud af, hvad jeg skal lave næste gang. Og så regner jeg da snart med, at der kommer noget Black Ops, så sådan lidt måske mig og Stefan, der laver noget gameplay sammen. Så ja, det kunne jo godt ske, at det var det. Men ja, det finder vi der lige ud af mig og Stefan i hvert fald. Ja, det gør vi. Så vi ses. I må have det. Og tak fordi I så med.